Arbejdsløsheden den er historisk lav. Aktiviteten på tegnestuerne er rødglødende. Økonomien buler. Og dagligt så erobrer vi nyt land. Arkitekter og designer lander store opgaver. Der er arbejde til mange og flere. Det betyder til gengæld også, at vi knokler røven ud af bukserne, og at overarbejde bliver en stor del af familielivet lige pludselig. Og er det godt? Så husk, der er nu mulighed for at sikre gode arbejdsvilkår. Lige nu. Arbejdet er der. Vi har muligheden for at sikre rammerne for et rigtig godt arbejdsliv, hvis vi får skåret det til. Det angår både løn og arbejdstid. Så I skal udnytte det, og I skal gøre det. I skal gøre det for jer selv. I skal gøre det for hinanden. Vigtigst af alt, I skal gøre det i solidaritet med hinanden. Tak for ordet. Pas godt på hinanden, og god 1. maj. Og skål!